tror, at en af de bedste fester, vi har haft i vores liv, var nytåret sidste år faktisk, for et år siden, som vi holdt hjemme hos vores veninde. Med alle vores bedste veninder og alle kæresterne med. Ja. Så havde vi også en rigtig god fest på Kuberanta en gang, som også altid er bedste endøjeblik har jeg et par stykker af. Det er helt klart at vinde årets stilekron. Det synes jeg er sindssygt sejt. Hey.